goddag. Vi danskere, eller nej, lad mig udvide den denne gang. Vi mennesker har utrolig svært ved at sige undskyld. Det er helt forbløffende svært for folk at sige det lille ord undskyld. Det er som om vi tror, at det er den sidste brik i et spil mentalt klods med jord. Og hvis vi trækker ordet undskyld ud af vores mund, så ramler vores personlighed sammen på bordet foran os. Der er jo vitterligt mange mennesker, der har bygget hele deres identitet op omkring ikke at sige undskyld. Det er deres primære personlighed. Altså Inger Støjberg, Nasser Carter, Mette Frederiksen, Brian Mørk, de der typer. Og i går var det så Inger Støjbergs sidste dag i rigsretssagen, hvor hendes forsvar brugte 7 timer på deres hovedargument. Det er alt sammen embedsmændenes skyld. Ja, ej, det er slet ikke Ingers skyld. Hun er slet ikke. Det er nogle andres skyld. Og Inger Støjberg, hun gik selv ud i pressen bagefter og sagde, jeg kommer ikke til at undskylde og bukke nakken. Og det må man give hende. Det er fandme også at tage ikke at sige undskyld til helt nye højder. Altså, det. Så selv hvis retten dømmer dig, så hvad? Så vil du ikke acceptere det og sige undskyld for den fejl, du er blevet dømt for at begå? Det er fascinerende for mig, det der. Altså lige om lidt, så har Dansk Folkeparti en formand, der har samme forhold til afgørelser i det danske retssystem som utilpassede indvandrerrollinger. Okay. Altså hyklerilaget i Dansk Folkepartis kontor i Proviantgården på Christiansborg er efterhånden så tykt, at det må lyde som sådan et helt morgenfrisk vinterlandskab, når de går rundt, ikke? Jeg kommer aldrig til at holde op med at elske, at Lov- og Ordenpartiet over dem alle, Dansk Folkeparti, lige er nødt til at udskyde afgørelsen af, hvem der skal være deres nye formand, fordi de begge to sidder i retssager til halsen. Og vi bruger det meste af deres tid på at undergrave tilliden til danske retsinstitutioner. Det ved Ole. Altså, Inger Støjberg er ikke engang medlem af partiet. Det er så fedt. Og det er så fedt. Altså så partiet, der er tordnet imod, at folk, der ikke er danske statsborgere, kunne stemme til kommunalvalget, fordi de jo ikke er rigtige medlem af Danmark, godt vil have en formand, der ikke er medlem af deres eget parti. Alright, altså bare de selv kan finde ud af det. Det er sgu da bare spændende, at tidens to absolut største sager, asylparsagen og minkparsagen, primært udspringer af, at lederne ikke kan finde ud af at sige undskyld og tage ansvar for den butik, de er chef for. Og vi bruger så lang tid på det. Prøv at tænk på, hvor meget det fylder i hvor lang tid, at de ikke bare kan finde ud af at sige undskyld. Det er så irriterende. Der er jo noget, generelt noget absurd i. Altså, at Inger Støjberg sagde med de asylpar, det er bare sådan en lynhurtig beslutning, et pennestrøg, 2 sekunder på bagsiden af minibus, bum, så behandler vi bare alle deres sager. Mette Frederiksen, fuldstændig det samme mønster. Og lige 2 minutter til et K-udvalgsmøde, bum, bum, så dræber vi alle minkene. Altså, men deres sager, det skal vi bruge sindssygt lang tid på. Nej, vi skal kigge meget grundigt på det, og alle mulige mennesker, vi skal have dommer ind, og alle skal overvåge det, og se på det fra den her vinkel, og du skal også tænke på det her, og så var der også en sms, og de havde også fået dårlig kaffe, og altså. Burde reglen ikke være, at hvis det, du er anklaget for, det er at tage beslutninger alt for hurtigt, uden at lytte til fagfolk, så skal din egen sag behandles på præcis samme måde. Men så må det være sådan noget med, at vi bare, du ved, lynhurtigt bare åbner døren ind til ombudsmandens kontor, mens han sidder og spiser frokost. Ikke? Hey, tænk hurtigt. Inger Støjberg, fængsel, ikke fængsel. Fængsel, perfekt. De kendes for ret. Og det værste er næsten, at du taber jo ikke troværdighed ved at sige undskyld. Du vinder jo. Troværdighed. Det der Inger Støjbergs citat, jeg vil ikke undskylde og bukke nakken, det er ikke sådan, det hænger sammen jo. Du skal jo netop gå og bukke nakken, hvis ikke du vil tage ansvar. Så skal du hele tiden gå rundt og være under anklage og være sådan, jeg har ikke gjort noget forkert. Men det synes vi alle sammen. Du er blevet dømt for det. Altså, hvis du siger undskyld, så slipper du det fri. Puh, så du kan rette dig op, hvor du har lavet en fejl. Det gør vi alle sammen, og så kommer vi videre. Ikke? Altså, for helvede, Bjarne Riis har sagt undskyld. Niklas Bentner har sagt undskyld for at dækslappe en fucking taxa i en brandert. Men at behandle asylpar og mink ens, nej, det er nemlig, min politiske linje, jeg ikke være med til. Vi lider lige nu under en politikerstand, der har mindre ansvarsfølelse end Bjarne Riis og Niklas Bentner, mand. Ja, undskyld. Det er også så stramt. Altså, men prøv, det er sådan en lille ord. Bare sig det. Undskyld. Bum, mand. Millioner sparet i kommissioner. Tusindvis af mandetimer fra dommerstanden, der skal sidde og tage stilling til alt det der lort. Altså, embedsmænd, der slipper for at sidde i kommissioner og få gransket alle deres mail, hvis bare deres chef kunne sige undskyld.
Altså, og det er jo ikke kun politikere, der er svært ved det. Jeg kan ikke anbefale nok at lære at sige det lille magiske ord, undskyld. Altså alle, der er jo så mange mennesker, der kæmper med det. Jeg ved da godt, der sidder sikkert altså, masser af gamle storter derude, der jeg slet ikke kan finde ud af det. Men altså, kan vi godt lige tillade os at stille nogle krav i 2021 til lederne af et moderne land og sige, altså, behøver de at have samme følelsesmæssige range som en knudemand fra 50'erne? Det tænker jeg ikke er optimalt. Kan du have en rigtig god uge og bevare min bare røv. Og så kan jeg melde, at der simpelthen ikke er hul i nogen forsyningskæder, hvis du har lyst til at købe en billet til mit nye show, Demokrati i 2022. Det er simpelthen, der er ikke nogen billetter, der sidder fast i Suezkanalen eller noget. Bare kom så.